Dans er jo generelt en måde at sådan forklare sig selv på. Godt nok taler du ikke, men det er en måde at udtrykke sig på, og nok noget af det fedeste. Det er bare det der med bare at bevæge kroppen. Det er bare sådan, du lukker alt ud, du er bare inde i dig selv. Og du bare kan glemme alle dine problemer, og det er bare fantastisk bare at bevæge dig og danse. Ruhr Dansakademi kan tilbyde dig de 3 stilarter inden for den sceniske dans, som hedder ballet, modern dans og hiphop. Vi prøver at forklare eleverne, at alting hænger sammen. Det er en rigtig god idé, at man tager hele pakken og arbejder med det seriøst, og det ene giver noget til det andet. Vi har nogle dygtige trænere, dygtige lærere, som er meget inspirerende og vil gerne udvikle os så meget som muligt, og det kan man virkelig godt mærke til vores træninger. Så det gør bare, at man mærker en hurtig udvikling fra sig selv, og så har man bare en god gejst og hurtig vej fremad, så det kan jeg rigtig godt lide. Fedeste er helt klart den måde, man bare kan føle sig fri på. Selvom du ikke har sådan været vant til stilarten, så går du bare direkte, står du bare for skud og bare prøver det. Du kan bare føle dig fri, være den du er. Vi lægger meget stor vægt på, at eleverne får et godt fundament, et godt teknisk fundament og en god basisteknik. Det er måske noget af det allervigtigste, som eleven får med sig herfra. Det kan de bruge til alt faktisk. Altså bare det at have en krop, som arbejder funktionelt, som ikke får for mange skader, netop fordi man lærer sig at arbejde rigtigt. Og den basisteknik, det kan man jo bruge i alle dansestilarter. Det er simpelthen en måde at kende sin krop på, en måde at kende sin krop på en funktionel måde at arbejde med. Jeg har fået et større kropssprog. Jeg kan bevæge mig på lidt anderledes måde i forhold til det, jeg havde troet, jeg kunne, både psykisk og fysisk. Men nu, hvor jeg går her, så tit, hvor jeg bare kaster mig ud i det, og så gør jeg det bare. Så der er sådan en blanding mellem de 2 ting, at vi giver dig noget, du kan bygge på, og så får du også nogle redskaber for, hvordan du selv kan skabe noget med dine egne forudsætninger og din egen kreativitet. Hvis du virkelig gerne vil danse, så er det dit eget ansvar. Og jeg vil virkelig gerne danse. Jeg vil virkelig gerne være god til det.